Hej folkens, velkommen til den første video i en længere serie, jeg har tænkt mig at lave, hvor at jeg vil lære lidt POP. Grunden til at gøre det der er for, ja, når man bliver, jeg har fået en del henvendelser om, hvordan programmerer man, hvordan lærer man det, og der er ikke rigtig nogen nem måde at gøre det på. Den nemmeste måde det er at simpelthen at begynde at lege med det, og altså bare bruge det i stedet for at læse alle mulige artikler, hvordan, altså noget af det dummeste du kan gøre. Nu har vi en stor ører, kom ikke, nu kommer du her, nu kommer lige her, og kom hej, der kom, du går udenfor, ja, nej, ah, en kæmpe kom, fuck det, det var en dårlig start på en tutorial, ikke? Men altså, en af mine generelle råd er, at mange har det med at begynde at læse det der, hvordan laver man et login-system og sådan noget, og begynd med bunden. Altså, bare fordi jeres første ting, I laver, ikke bliver noget fedt, så er ikke bange. Altså, min første ting, jeg lavede i POP, det var, hvor den skrev, hvor man kunne skrive nogle felter, kan man skrive, hvad man hed, og så kunne man skrive, om man lige kunne lide hash eller ej, og så sagde den så, at du hedder det her, og du bliver hash eller ej. Åh, hvad med kæve. Nå, lad os begynde med noget basis. Vi starter en ny fil, og vi tager bare et POP template. Det er Adobe Dreamweaver. Du kan bruge et hvilket som helst. Du kan bruge Notice-blok, hvis det skulle være. Den eneste grund til, at jeg bruger Dreamweaver, det er på grund af dens indbygget FTP. Der har vi så bare sat tut-serveren op. Der har jeg så også Sabo og Main Root og Robserver-blokken. Sådan der. Ja. Dreamweaver har nogle sektioner, hvor den har code, split og design. Jeg foretrækker kun at bruge code, fordi jeg koder med design direkte. Men hvis du har svært ved at kode designs, så kan det måske være en smart idé at bruge design-funktionen til at opsætte det design med, men når du skal kode, lad være med det. Nu er det et POP-dokument, har vi ikke brug for header-delen. POP starter med et krokodillenæb og et spørgsmålstegn. Det her tegn der, det der betyder egentlig begynd POP afvikling. Det fortæller, at det der kommer efter det her tegn er POP kode. Og den der, den som peger modsat, fortæller, at den skal stoppe med at lave POP. Altså, det der kommer efter den her, er ikke POP længere. Og der har vi så lige en lille basic ting, at hvis du sætter to gråstreger, så alt hvad du sætter bagved dem, kommer som en kommentar og bliver ikke lagt ud på nettet. Man kan være smart, hvis du skal finde rundt en fil senere. Fuck det. Noget af det mest basis for POP, og noget af det mest vigtige, er variabler. Og du sidder garanteret nu som spørgsmålstegn og tænker, variabel, hvad er det? Altså, variabel er egentlig en ting, som kan have hvad som helst i sig. Det kan for eksempel være nogle tal, det kan være et stykke tekst, det kan være en fil, det kan være hvad som helst. Men altså, hvis vi tager the basis ved en variabel, er at en variabel altid starter med dollartegn. Et dollartegn er variabeltegn. Så hvis nu for eksempel, at jeg vil gerne lave en variabel nu, som hedder test, så skriver jeg dollartegn test. Nu ved den det er en variabel. Men jeg kan ikke rigtig lade bare den stå sådan der, vel? Så det vi skal gøre, er at vi sætter lige med tegn. Vi siger egentlig, at variablen test er, hvis du kun har et af lime, så siger du, at den er det her. Og det kommer vi ind på senere, når jeg begynder med, hvordan man sammenligner og sådan noget. Men nu vil vi gerne have test, at den er det samme, altså den er, har teksten, dette er test. Det er meget simpelt, ikke? Så er så lige nogle små ting på P her.
Når du laver et stykke tekst, skal du altid lave de her klammer, altså citationstegn rundt om. Og du kan, altså når du skal bruge citationstegn, har du frit valg, om du vil bruge det enkelte eller det dobbelte. Derover slutter en POP, slutter POP-kode altid med et semikolon. Og som nok se, så er det ikke rettet, så er det ikke så svært at forstå den her del. Lad os begynde med noget andet. Vi kan for eksempel så have en variabel mere, der hedder den anden. Nu det er sådan en lille sjov fact, at du må, kan ikke bruge tal som et navn til en variabel. Men nu har vi en, der hedder den anden. Den vælger vi at kalde, dette er en test. Så skriver vi A, P, H, E. Se, vi kan have lige så mange variabler, vi har lyst til, og det er det, der er så dejligt ved. Nu har vi så to variabler. Jeg har egentlig en tom side. Hvis vi lige prøver at lægge den her online, så gemmer vi den i. Gemmer den som first.php. Uploader den til robsort.dk. Compute first.php. Jeg lader filerne ligge på serveren. Kan du se, den er tom. Kommer ingenting ud. Og hvorfor må den? Ja, altså det her er en variabel. Og egentlig så er det en ting, ligger den på serveren. Altså selve din bruger får aldrig nogensinde den der at se. Det får aldrig det at se, ved mindre at du vælger at udskrive. Men nu kommer en eller anden basisfunktion, du nok kommer til at bruge ret meget i PHP. Vi har den, der hedder echo. Det er det samme som at sige egentlig fortæl. Og så kan vi så fortælle, for eksempel vi kan fortælle hej og så stoppe med semikolon. Hvis vi så ligger der på serveren, så står der hej. Det vil sige at echo sender den besked som står her. Og nu er det så her, hvor variabler bliver smarte. Hvis nu vi for eksempel skriver hej, så kan vi lægge en variabel ind ved at skrive navnet. Så ved at tage den del her og lade være med at lave det lige med sådan noget. Hvis vi bare tager den del, så vil den bare fortælle, hvad variablen er. Og dem kan vi have på kryds og tværs. Hvis vi siger hej, så laver variablen test og variabel den anden. Hvis vi lægger det op på nettet nu, så står der hej, det er en test af PHP. Og som du kan se, så er det ret simpelt. Den får besked på, at den skal sende hej, og den skal sende indholdet af test, og sende indholdet af den anden. Og det er jo det, der er så praktisk. Men hvis vi tager noget lidt mere avanceret med variabler. Variabler kan for eksempel også ligge sammen. Det kan bare ligget. Og den er lige med. Den er det samme. Den er test og den anden. Det vil sige, at ligget har den tekst fra test og den anden. Så hvis vi går ind her og skriver ligget, så står der igen, det er den sidste PHP. Og vi kan tilføje mere til ligget, for eksempel vi kan tilføje det der er test af PHP og den er nice. Som se, så har vi test er det der er en test og den anden er PHP, og så har vi tilføjet og den er nice. Så hvis vi nu lægger det ud, så står der, det er den test af PHP, og den er nice. Så jeg håber, det giver et lille billede af, hvor nemt det er at arbejde med tekstvariabler i PHP. Og hvor simpelt